Der er også noget galt med afløbet, hva'? Ja. Yeah. Hvor lang tid har det stået på, Lasse? Åh, det ved jeg ikke. Jamen, har de ikke været bange på? Jo, men jeg åbner ikke døren. Du åbner ikke døren? Du åbner kun for dem, du ved, der kommer. Nej, jeg åbner slet ikke for nogen. Ja. Har du aldrig tænkt på, at du skulle gå til læge for det? Nej. Nej? Det... Jeg er bare blevet indendørs og rulles op. Ja, hvis der er dyr her. Det er de her, de kan være svære at udrydde, ikke? Så der skal nok sprøjtes. I lejligheden ved siden af, en dokumentarfilm, der sætter fokus på bolig- og livsvilkår på Vesterbro. Mandag aften, DRTV. Det er historien om to unge mænds venskab og deres interesse for fugle. What the hell is that? It's a pigeon suit I'm making for you, Al. See, this way, the pigeons will think you're one of them. But I don't want the pigeons to think I'm one of them, Birdie. Shut up! Give me the hat! Give me the hat! Men for den ene bliver interessen til en sindssyg besættelse. You know that fat guy Shrink? He wants me to jog up your brain, but I can't even remember some of the things we did together. Birdie, en Alan Parker-film med Nicolas Cage og Matthew Modine. Lørdag aften, DRTV. Nytårsaften kl. 22 er der nytårsgalla i Cirkusbygningen i København. Radiounderholdningsorkestret og Børge Wagner står for den musik.